Ushkira. Sommer skinner, bunge øje, armer, himle, flyver, røgn. Og jeg hænger med min fucking høje. Med en flakker, med en flakker. Og jeg skal bare have zone og ruder på, som om det er sådan. Sætter farten op, så til en stop. Læner mig tilbage og tager en slag. Holder hovedet koldt, så dagen kommer. Det må være det gode liv. Det gode liv. Det gode liv. Føles som det gode liv. Holder ud med hold. I min body og min blog. Eller kan jeg gå på vejr? For min charle bag ved træ. Og jeg belaster som en trold. Strander i den sovn. Kold da de flyver. Alle tid vi brænder ved kroner ligesom kong. Diskuterer mig down. Jobbet gik til Johnny, så jeg vinduer shopper, huh? Men jeg vil drive ligesom Reft lige nu. Gennem natten håber tiden står. Med dagen til mig. Oh, this my shit.